Noget i den tur. Hvor er vi nu hen? Vi er lige 500 meter ude fra Liebhaver, Rungsted Kyst. Og tidsmænd er ikke ved de havet. Vandet er meget koldt. Maden er små. Tillykke med fødselsdagen, Jon. Jon, det her det er for dig. Vi drikker det her for dig her. Vi elsker dig, Jon. Skål. Tillykke med fødselsdagen. Håber, I vandt kampen. Og vi har lige set Malte nøgen. Jeg vil lige se Malte nøgen. Det var en fornøjelse. Okay, jeg vil gerne lige sige 2 år til Jon. Tillykke, Jon. Det er godt. Skal vi have en lille fødselsdagssang? Nej, jo. Skal vi det? Skal vi have en lille fødselsdagssang? Skal vi det? Det skal vi da. Skål for den, du. I dag er det Jons fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Når han hjem fra DTU går, hurra, hurra, så skal han hjem i kødbyen. Og dem, som kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Hvor meget med Asti? Skål! Asti? Her er Asti. Er der ikke glas til? Jeg har flere glas. Skål, Jon. Tillykke med fødselsdagen. Vi elsker dig. We love you. Ja, der er mere Asti. Jon, kom og få noget. Vi ses i aften, Jon. Ha' det godt.